Hej Mustafa. Det synes som om I havde en god træning. 35 mand, U19, det var dejligt. Hvordan ser jeres træningskamp ud her i opstarten? Jamen, vi har en intern træningskamp mod vores C2 her på torsdag. Nej, undskyld, på mandag. Og den ser vi meget frem til. Så går vi faktisk i gang med sæsonen næste uge, fredag. Så det er forholdsvis kort opstart, vi har. Og så har vi en masse spillere, vi kan spille noget intern træningskamp, hvilket vi også vil komme til at gøre. I to hold? Ja. I U19-afdelingen, det er første gang i mange år? Ja, som udgangspunkt er vi to, ja. Med det antal, der dukker op til træning, og med det afbud, vi har fået, så er drømmen sådan, at vi kan få tre hold. Og jeg satte på to. To gode hold i hvert fald. Det er skønt, og i hvert fald at være så mange til træning, og der er kamp om pladserne i hvert fald, især på Liga 1. Det er skønt, for det har det ikke været de sidste stykke tid. Nu har I jo ikke haft så mange træninger igen, men hvordan synes du alligevel, det har været her de første gange? Fantastisk, super. Drengene går sgu fandme til den. Altså, de nye drenge, der er 04 og 03, de tager sgu arbejdshandskerne på og knokler røven ud af bukserne. Fantastisk. Og så kender jeg jo vores 02'er, som vi har. De er også garant for en god arbejdsindsats. Så super, super godt teknisk niveau, der er meget højt. Og så noget fysisk. Super. Nu skal I ind og have et lille informationsmøde, hvor der er lidt pizza og lidt hygge. Hvad står på dagsordenen? Jamen, lidt om efterårsplaner med træning og jamen, you name it. Alt det praktiske, som Fynne vil tage sig af. Og vi vil komme lidt ind på indstillingen og til træning og kampe, og jamen, hvordan og hvorledes. Man er U19-spiller i herne fremad. Og hvordan er der blevet taget imod både de nye spillere og de nye trænere, synes du? Ja, fantastisk. Altså, jeg føler i hvert fald, at vi har et godt team i hvert fald. Og spillerne, jeg tror, at de nye, der 0-3-0-4, de skal lige lære mig at kende. Jeg er en lidt hård hund en gang imellem, men det vokser man af, tænker jeg. Det går, Mus. Super. Tak for det. Selv tak. Ja, det håber jeg i hvert fald.